Hej, jeg hedder Pierre. Jeg arbejder for Hello SEO. Jeg er account manager for nye kunder. Jeg vil lige vise jer lidt rundt. Vores logo er peber. Herinde holder vi møder. Vi giver kaffe, lidt vand, laver en god løsning til jer. Nogle af de ting, som vi er rigtig gode til, det er at skabe god dialog med vores kunder, sådan så I kan få mest muligt ud af jeres digitale profil. Og det er så herinde, vi arbejder. Der er faktisk en kunde, der ringer. Hej. Ja, det er Hello SEO. Jamen, det kan vi godt finde ud af. Jeg løber bare tør. Nogle af de ting, som vi går meget ind for, det er at udvikle en strategisk digital plan, som skiller sig ud på den måde, at alle virksomheder er jo forskellige. Så netop din virksomhed er vigtig for os at få skabt den rette både dialog, men også den rigtige profil for jer. Og det er det, vi er bedst til inde hos Hello SEO. Her der har vi en dejlig udsigt. Vi ligger lige inde i midten af byen, lige overfor Glyptoteket. Det giver god inspiration, og der er god energi herinde. Det er super godt vejr i dag. Super dejligt. I er velkommen til at ringe til alle vores kunder og høre, hvordan det er gået. Vi har gode tal, det hele det kører, som det skal. Og i sidste ende, så sørger vi også for at skabe den strategi, der er bedst muligt for jer. Så er I interesseret i at få en gennemgang af hjemmesiden synlighed, udfyld kontaktformularen nede i bunden, og så vil Kim, vores SEO-specialist, sende jer en SEO-analyse inden for et par dage.